Altså i forhold til det sidste byrådsmøde er der jo sket det, at Mette Frederiksen nu har været ude og sige, at de her uddannelsesparathedsvurderinger, der er blevet foretaget i forbindelse med kontanthjælpsreformen, de ikke har fungeret efter hensigten. Forstået på den måde, at hun mener, at der er alt for mange, som er blevet erklæret uddannelsesparat. Og derfor så synes vi jo, at det er opportunt, at vi genfremsætter vores forslag, eller velfærdslistens forslag fra sidste gang om, at der skal ske en omvisitering. Og derfor så har jeg og Kasper Fur fra velfærdslisten sammen lavet et forslag om, at der skal laves sådan en omvisitering. Og det, som jo først og fremmest er problemet, det er jo, at rigtig mange af de visiteringer, der er foregået her i kommunen, de er foregået uden, at man overhovedet har talt med de mennesker, der er blevet visiteret. Og derfor så er der jo god grund til at tro, at der er sket en masse fejl. Og en af de ting, som Mette Frederiksen gør opmærksom på, og som også fremgår af en skrivelse, der er kommet fra Arbejdsmarkedsstyrelsen, det er, at alle, som skal visiteres, har krav på at få en personlig samtale. Det er også det, der fremgår af retssikkerhedsloven og i øvrigt af alle mulige andre lovgivninger, at borgeren skal være med til at tage en beslutning om sin egen situation. Og det er altså i mange tilfælde ikke sket i Randers, så derfor så er det noget af det, vi lægger meget vægt på. En anden ting, vi lægger vægt på, det er at sige, at når så den visitering er ugyldig, så må det også betyde, at de mennesker, som har fået frataget en stor del af deres kontanthjælp, det er uretmæssigt at blive frataget den. Og derfor så må man sige, at de skal have efterbetalt den uretmæssige tilbageholdelse, der er sket, og at de fremover ikke kan blive sat ned i kontanthjælp, før at der er sket en lovlig visitering. Det er hovedtrækkene i det her.